Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Jeg sidder her og leger med effekttråde, og når man gør det, så skal man huske at have den rigtige symaskinenål i symaskinen. Det er vigtigt at bruge topstitsnålen fra Smeds, når man har effekttråde. Topstitsnålen har nogle specielle egenskaber, som gør, at tråden ikke bliver flosset eller springer, når du syr med effekttråde. Her har jeg en universal nål til venstre, en almindelig universal 80'er, og så har jeg en topstitsnål her til højre i en 90'er. Og her kan man tydeligt se, hvor meget større øjet er i topstitsnålen i forhold til den almindelige nål. Der er også en meget dybere rille ned langs med nålen. Det giver et bedre spor til den lidt kraftigere tråd eller den lidt mere specielle effekttråd. På båndet heroppe kan vi se, at det er den her blå-turkise, den signalerer, at det er en topstitsnål, og den nederste farve signalerer, hvad størrelse vi har i nålen. Så topstitsnålen gør, at tråden glider lettere ned af nålen og ikke bliver slidt over i øjet. Og her er forskellige eksempler på trådet. Det her er denimtråden. Den er tykkere, og den er igen fyldig, så den vil kunne blive flosset, når vi syr med en almindelig 80'er nål. Her har vi dekostitstråden, også igen en tykkere tråd, der ligger flot i topstitsnålen. Her har vi igen denimtråden til de almindelige ligeudstikninger. Det giver rigtig god mening at bruge topstitsnålen. Her har jeg trådet med cotton 30, og så valgt en af mine flotte satinsømme på symaskinen, og det er altså virkelig sjovt at bruge de her effekttråde til de her specielle sømme. Husk at sætte den rigtige trykfod på, en med bred udfræsning, når sømmene er fyldige, og de bliver jo ekstra fyldige, når vi bruger effekttrådet. Og I kan se her, hvordan det kører som en leg. Tråden den bliver ikke flosset eller springer. Og det er simpelthen på grund af det der store nåleøje, der er i topstitsnålen. Så bare prøv af at lave nogle fine ting med jeres mange spændende sømme på symaskinen. Så har jeg fået leget med de forskellige sømme, og det er jo bare så sjovt at se effekterne af forskellige tråd og forskellige sømme. Men husk, det vigtigste ved sådan noget, det er altid denne her grimme, og det er prøven. Altid test din søm af i noget tilsvarende, bygget op på samme måde som det, du skal sy i med det rigtige resultat. Det er vigtigt, her kan du lige få justeret trådspænding og stingelængde og størrelse. Så prøven er vigtig. Så får du et rigtig godt resultat. God fornøjelse med topstitsnåle.